Bare man ser på den der lille fyr, så bliver man jo fuldstændig blød om hjertet. Og de brutale overgreb mod kanadiske babysæler gennem 90'erne fik der også en lang række kendte som Paul McCartney og Pamela Anderson op på barrikaderne. Men protesterne og forbud kom bare til at ramme de forkerte, nemlig de grønlandske fangere. De kan næsten ikke sælge deres skind fra voksne sæler, og de beder nu Danmark, som har EU-formandskabet, om hjælp. Det handler om grønlandske fangere og en handel med sælskind, som er nærmest ikke eksisterende. For 60, 460 now, for 60, for 50, 450 now, for 50. Som så ofte før stævner Johannes Heilmann og Lars Matthæusens lille båd ud fra havnen i Nuuk. De skal på sælfangst. Især om vinteren, der er det jo en meget, meget vigtig livvej at kan fange sælen. Oprindelige fanger, han skal bruge det som føde og så til at opretholde sin husholdning ved at tjene på den. Ja, lot nummer 4. Vi er hos Copenhagen Fur i Glostrup. Pelsingkøbere fra hele verden er forsamlet til auktion. 4 and 10 the front, 20. Stemningen er hektisk. And 10, 9, 10, 9, 20, 9, 30, 9, 40, 9, 50, 9, 60, 9, 70, 9, 80. Der handles for svimlende beløb. 1.400. Mere end 30.000 kroner i sekundet. 1.600. Så længe der altså handles mink. Da det lidt senere bliver tid til at handle sælskind, bliver der helt stille. 360 weekends drive. Det er jo ikke særlig opløftende. Det er det ikke. Michael Nielsen står for at sælge de grønlandske skind for den selvstyreejede virksomhed Great Greenland. Nu skal du se, her har vi et typisk sælskind fra Grønland. Ved de seneste auktioner fik han intet solgt. I dag solgte han 255 skind. I de gode tider, der var vi oppe på 1.400-1.600 kroner for skindene. Og nu her, der sælger vi jo ikke ret meget, men når der sælges nogen, så sælger vi måske for 200-300 kroner. Vi skal nok være en selv her. Vi skal nok finde den. Tilbage i Godthåbsfjorden har Lars Matthæusen og Johannes Heilmann stadig ikke fanget en sæl. I disse dage er der masser af sæler, men de lige var samlet, og vi skal nok finde dem. Det er jo meget, meget vanskeligt fremtid, vi har ved, at hvis vi ikke må fange og sælge vores skind, hvad sæler angår. EU's sælskindsforbud, som nu rammer Grønland, er egentlig rettet mod Canada. Stjerner som Brigitte Bardot, Paul McCartney It is shocking to know that Canada will allow these defenseless pups. og I'm Pamela Anderson. er blandt de mere prominente modstandere af den kanadiske sælfangst. Voldsomme billeder af ungsæler, der bliver slået ihjel med køller på isen i Canada, gik for nogle år siden verden rundt, og den omfattende debat førte til EU's forbud, som trådte i kraft i 2010. Grønland fik en særlig inuitundtagelse, som betyder, at deres skind gerne må handles. Men undtagelsen er ikke til meget hjælp, for der er ingen kunder til sælskind mere. Altså, der har været så meget negativ omtale af sæler i det hele taget. Primært jo omkring kanadiske sæler osv., men det har altså ramt sælhandlen så meget, at kunder faktisk kan være i tvivl om, er det her lovligt eller ikke lovligt. Dyreværnsorganisationerne støtter EU-forbuddet til trods for, at det utilsigtet rammer Grønland. Man kan godt sige, at de bliver urimeligt ramt i og med, at det ikke var dem, der var målet. Men den kanadiske fangst er meget omfattende, så den har vi følt os nødsaget til at gøre noget ved. Og da kanadierne ikke selv har kunne sørge for, at fangsten foregår ordentligt, jamen så er det så blevet til importforbud i den sidste ende. Grønlændernes egen fangst er en anden sag. I Grønland er det nemlig voksne sæler, man jager, og som regel med riffel. Efter flere timers jagt er Lars Matthæusen og Johannes Heilmann ved at få ram på en sæl. Sælen bliver dræbt af skuddet, og fangerne bruger harpun til at fange sælen, så den ikke går til bunds. Og de er heldige. Det er en god dag. Vi er meget heldige at fange sådan en. Det er en lille ringsæl, som er en delikatesse i det sydlige Grønland. Det er den bedste kø, som vi har fanget. Jeg har set så noget af lageret, som har hobet sig op på grund af de her forbud og alt det snak om sæler. Her er der er cirka 70.000 skind på lager. Oven i de her ligger der omkring 200.000 skind på lager i Grønland. Og nu har også Rusland indført importforbud. Den faldende markedspris og den faldende efterspørgsel rammer ikke bare Great Greenland,
men helt ude i de små grønlandske samfund. Vi har blevet nødt til at give ekstra tilskud til Great Greenland, for at fangerne kan fortsætte med at fange deres fangst. Det er bedre, end at de er på overførselsindkomst. På den måde, der bliver det vanskeligt gjort for så mange fangere, at hvor deres økonomi bliver meget, meget vanskelig. Og nu hvor Danmark har EU-formandskabet, bør vi tage initiativ til at hjælpe de grønlandske fangere, mener deres formand. I form af sit formandskab, så kunne Danmark tage initiativ til at rette tingene op. Det fine skind for ringsælen ville tidligere kunne have indbragt nogle 100 kroner. Men nu tager Lars Matthæusen det med hjem til sin kone. Min kone skal nok prøve at tørre den. Men andre dage smider fangerne bare skindene ud, fordi de er værdiløse. Vi giver den til fuglene, eller bare smidt den i et andet sted til affald. Vi har også prøvet det før, at smide skindet ud. Hvad skal jeg sige? Man kan ikke leve sådan. Så kan jeg sige god aften til Danmarks arktiske ambassadør. Claus Holm, hvis vi ser på det her med de helt store linjer på, hvor alvorligt et problem er det her så for Grønland? Det er et rigtig alvorligt problem. Der er tale om, at Grønlands eksport af sælprodukter er faldet fra op imod 50 millioner kroner til under 10 millioner kroner. Det er jo synd for den bæredygtige produktion af sælskind, der finder sted. Vi ved jo, at 90% af de sæler, der bliver dræbt, som vi så mand til sæl. Vi så det også i julekalenderen, Nissebanden på Grønland, hvordan fangeren stiger sig ind på sælen og skyder dyret. Der er millionvis af sæler i farvandene omkring Grønland, og de rapporter, vi nu får ind fra fangerne, er så også, at nogle af sælerne bliver underernæret, fordi der er for mange af dem. Nogle af dem bliver syge, og nogle af de sygdomme kan sågar overføres til mennesker. Så det er en rigtig, rigtig alvorlig situation, ikke mindst i de små bygder og de små samfund i Grønland, der er så afhængige af det her. Grønland har jo som inuitter et forbehold for importforbud, men det hjælper tilsyneladende meget lidt. Flere grønlandske fanger har appelleret til jer, til Danmark, om at formandskabet skal få det her på bordet. Men kan Danmark det? Det er ikke lige præcis formandskabet, vi skal bruge til det her. Det er sådan, når man er formand i EU, og det er jo noget, der veksler hvert halve år mellem medlemslandene. Så er man formand for alle EU-lande, og ikke kun for sig selv. Det er ligesom et fodboldlandshold, hvor en anfører, han er jo ikke formand, eller han er ikke anfører for sig selv, han er anfører for hele fodboldholdet. Så det dur ikke rigtigt, og så er det lidt svært at få ændret beslutningen, for der var faktisk 26 lande, som stemte for det her ud af de 27. Så vi må altså ty til nogle andre ting. Men kort her til sidst, hvad er det så, vi skal ty til? Hvordan kan I sørge for at hjælpe Grønland videre på det her område? En oplysningskampagne, som kommissionen skal sætte i gang og oplyse tolderne og forbrugerne om det her. Så skal vi forhandle med Rusland, det gør udenrigsministeren, det har udenrigsministeren allerede gjort, om at få en Grønlands undtagelse for deres importforbud. Og endelig så skal vi hjælpe Grønland gennem vores ambassade og generalkonsulater i Kina med at åbne det store, potentielle, vigtige kinesiske marked. Hvis vi holder igennem der, så ser det helt anderledes ud. Med håb for fremtiden siger jeg tak, fordi du var med her.